God aften og velkommen til Kvindehorisont, hvor vi i aften har med os i studiet kvinderne bag en kommende film omkring etniske kvinders frivillige arbejde forskellige steder i København og i Københavnsområdet. Og med mig i studiet i aften, der har jeg Malene og Sanne og Signe. Og kunne I ikke lige starte med at fortælle lidt om, hvor stammer ideen fra til den her film? Hvor kommer den fra? Vil du starte med at sige noget om det, Malene? Ja, det kan jeg godt. Jeg er bestyrelsesmedlem i en forening, skråstreg socialøkonomisk virksomhed, der hedder Ishtar, de etniske rødstrømmer inde på Nørrebro. Det er sådan en catering firma, og det er et værested for kvinder, og det er en genbrugsbutik. Mm. Og ideen var at simpelthen få fortalt den historie om, hvorfor, hvad er det for et stykke arbejde, de her kvinder gør, og hvad det er, de gør for hinanden. Og det var det, der gjorde, at vi så var på det her kursus, at vi faktisk gerne, at vi synes, det var en interessant historie, vi gerne ville fortælle. Mm. Ja. Ja. Og det er det ene af stederne, og det andet sted er i Høje Taastrup. Og vil du for eksempel sige noget om det? Det er det, ja. Jeg arbejder som boligsocial ungekoordinator ude i Taastrupgård, som jo er betegnet som en ghetto, hvor der er rigtig mange af anden etnisk herkomst, der bor ude. Og derude der har vi en hel masse foreninger. En af dem er tre unge kvinder, der har stiftet en sportsforening, som hedder TG Kvindesport. Og de har i løbet af blot 4 måneder formået at få 85 betalende medlemmer, som går på tværs af alle etniciteter, som befinder sig i Taastrupgård. Ja. Ja. Og med de her sådan to alligevel lidt forskellige foreninger, hvad er ideen i filmen? Altså, hvordan vi fremstiller det? Hvad har I gjort jer overvejelser om det? Jamen, det er, vi vil gerne fortælle den gode historie omkring frivilligt arbejde, og vi vil gerne prøve at afdække, hvad det egentlig er, der driver de her kvinder, og også i ret høj grad, hvorfor de lykkes med det. Fordi det er faktisk nogle ret unikke projekter, de har stablet på benene. Min personlige indgang til det her projekt er ikke, at jeg er ansat til det, men jeg blev simpelthen fanget af de gode historier. Jeg arbejder i LOF, som er en oplysningsforbund, og der har vi netop problemer med at... Det er en ret stor udfordring for os at tiltrække medlemmer og tiltrække deltagere med en anden etnisk baggrund. Og man hører altid om, at indvandrere ikke deltager i foreningslivet i Danmark, og at det egentlig er synd, fordi der sker en masse integration gennem den vej. Og så har vi de her to eksempler, hvor de faktisk ikke bare lykkes med at stable aktiviteter på benene, men der kommer faktisk folk fra, selv i Taastrupgård er det unikt, at der står, hvor mange er i 20, 25, 30 forskellige nationaliteter på et og samme zumbahold. Ja. Hvad tror I, der adskiller lige præcis de her to projekter fra nogle, nu nævner du, der har været mange ikke særlig vellykkede projekter. Det har vi jo også hørt om, det der. Det er svært altså, med den form for integration, kan man sige. Hvad er det, der adskiller de her projekter? Hvad er deres succes? Hvad har I gjort jer nogle tanker om det? Du nikker. Ja. Jamen, jeg tænker, en af de ting, der er kendetegnende for begge projekter faktisk, er, at det er initiativer, der er startet hos kvinder selv. Det er ganske enkelt det, vi kalder for ildsjæle, der har fået en god idé, og som har haft et stort socialt netværk i deres boligområde på Nørrebro i Taastrup, og via den vej har fået trummet sammen. Og derudover så er der jo også bare måske en lidt anden tradition for, at andre kulturer bygger mere på den her fællesskabstanke. Så hver gang der kommer en ny ind, så følger der 4 med i kølvandet. Ja. Og derfor vokser det så hurtigt stort og stærkt og bliver til et rigtig godt fællesskab, enten det så omkring mad eller sport. Ja. Så er sådan en anden interessant ting, det er det her omkring motivationen for at lave det her stykke frivilligt arbejde. Jeg vil se sådan en lille forskel i, at man har startet et eller andet, fordi man faktisk selv synes, det manglede et eller andet, man... Nu må man fandme have gang i et zumbahold eller en eller anden. Ja. Og så finder man faktisk ud af, at det er noget, der kan gøre en forskel for nogle andre. Ja. Ligesom det her, den her Ishtar, den her forening med, at det startede egentlig bare med en lille butik. Og så fandt man ud af, at de her kvinder kan jo lave mad, det har de gjort i
en menneskealder, og de kan noget særligt med Mellemøsten, og så lige pludselig finde ud af, at det giver faktisk mening at lave det til en masse børnefamilier på Nørrebro. Og sådan den der, det der med, at tingene ligesom giver mening for ringe i vandet, og for at give mening for rigtig mange flere mennesker, end bare, at man gør noget, som udvikler en selv. Ja. Og der er en eller anden skift i det der frivillighed, som er interessant. Ja. Som repræsentant for en organisation, kan man sige, gør du der nogle overvejelser over, hvad man som organisation kunne gøre anderledes for at facilitere nogle af den her type projekter? Eller, altså en ting, jeg har lagt mærke til, både ved Ishøj og Tostrup Gård, var, at kvinderne var meget, jeg tror ikke engang, de sagde det som noget særligt, men de tog det bare for givet, at selvfølgelig havde de også deres døtre med, eller deres kusiner, eller hvem det nu var. Og det er en af grundene til, at prisen skulle være så billig i Tostrup Gård. De sagde, jamen hvis der nu er fire fra en familie, der skal gå på det her hold, så kan det jo ikke koste mere end 100 kroner per person, for så er det jo for dyrt for familien. Hvor i Danmark, der er det jo tit sådan, at så går sønnen til fodbold, og datteren går til svømning, og moren har et kor, og så mødes man bagefter måske. Men det er enormt vigtigt, hvis man skal lave aktiviteter, tror jeg, der hvor indvandrere også skal være med, jamen så skal det være noget, som alle aldersgrupper kan dyrke, sådan så de kan tage deres unge og deres børn med. Ja. Og så er det også noget med, at det er på, aktiviteterne foregår jo på de præmisser, som den her lidt særlige gruppe har det godt med og kan fungere under. Altså der er jo en enorm tryghed for dem i at komme et sted, hvor det kan godt være, at tyrker og araber måske ikke kan tale sammen, men så at der vil hele tiden være nogen, der taler deres sprog, og de ved, at der ikke kommer mænd og ser dem uden tørklæde, mens de står og snitter, eller mens de står og danser zumba. Ja. Så det er et trygt frirum for dem. Ja. Men så tænker jeg, jeg kan jo ikke lade være med at tænke på, nu står I her, tre etnisk danske tilsyneladende kvinder her. Hvordan det kan være, at det lige er jer, der så vælger at lave filmen, frem for måske, at nogle af brugerne af de her tilbud måske var ude og fortælle om, bringe det både gode budskab, eller hvordan vi nu skal sige det sådan der. Hvordan tror I, det kan være? Hvad tænker I om det? Jeg tror både, det er en fordel og en ulempe, altså i det her, eller det har man i hvert fald oplevet, at man vil fortælle den her gode historie, og kan, altså, vi er ikke involveret i det, men vi er også involveret i det. Mm-hmm. Så det er sådan, at både kunne se det lidt udefra, og også være inde i det. Så det er sådan, det er egentlig at spille med to hatte på, i forhold til sådan formidlingsrollen. Og derfor er det også super godt, at Signe også er med den her journalistiske vinkel også, synes jeg, i forhold til at få skarp vinklet. Hvad er det der frivillighed kan gøre? Og en pointe, jeg ikke synes, vi sådan har været inde over, det er hele det her, du nævnte lige før med det der kvindefrirum. Altså der er et eller andet med os, nu det er et kvindeprogram, vi deltager i. Ja. Der er et eller andet, der sker et eller andet, når kvinder laver et rum sammen, som også er kendetegnet. Og det tror jeg, det er jo ligegyldigt om, det, hvad for en gruppe kvinder det er. Ja. Men det kan også noget i forhold til, til frivillighed, at man tør noget andet eller tør noget mere. Ja. Mm-hmm. Men nej, undskyld, det jeg kan se, du... Nej, det er bare en anden pointe, som projekterne også har til fælles, og som jeg heller ikke var opmærksom på fra starten, det er, at de kvinder, der ligesom leder aktiviteterne, altså de tre ret unge piger, der står for at undervise i Zumba, og nogle af de kvinder, der er med til at lave mad ude i Korsgadehallen, de har fået en enorm selvtillid af lige pludselig at vise, at de faktisk kan noget, som andre, som er sådan nogle hvide danskere, som os, der kommer og spiser, der synes er helt fantastisk og helt unikt. Og den rolle har de ikke været i før. Altså, der er nogen, der har gået ind og givet de piger en instruktørkursus, og der er nogen, der har sagt til de her kvinder, der laver mad, vi ikke kommer og undervise vores folkeskoleelever, og de er virkelig vokset af det projekt, som vi har fået fortalt historien. Og det tror jeg, der også er en grund til, at de bliver ved, og de gør det næsten uden løn, og de får enormt meget tilbage fra projekterne på den måde. Og de har fået ejerskab over det, er det, du siger? Eller er det det, I siger? Har de ejerskab over det her det projekt? Det har de haft helt fra starten, altså, som vi også var inde på tidligere. Det er nogle idéer, der kommer fra dem selv. Ja. Der er ikke nogen, der har sagt, nu er det her et integrationsprojekt, og hvis I gør sådan og sådan, så
sørger vi for, at der også kommer nogle danskere. Det er ikke sådan, det fungerer. Nej. Men jeg tænker måske også nogle gange, nu kan jeg tale om de tre piger ude i Tostrupgård i hvert fald, at der sker jo rigtig mange rigtig gode initiativer rundt omkring. Og det kan også godt være, at man i princippet godt kunne fortælle sin egen historie. Men hvis man ikke har værktøjerne til at klippe en video sammen, eller til at lave en hjemmeside, til at skabe den her formidling og den her PR om ens fremragende projekt, så synes jeg faktisk, det er positivt, at for eksempel vi tre kan gå ind og bakke op omkring de her initiativer ved at være med til at promovere dem. Og jeg synes i øvrigt også, at det er ret vigtigt, at de her positive historier kommer ud i en tid som denne, hvor at der næsten ikke er andet end fremmedhad på valgplakater og i medier. Og, altså, man kan næsten ikke være nogen steder uden at få sat et eller andet skræmmebillede op i forhold til de her mennesker. Så derfor er det også en rigtig væsentlig historie at få den gode, positive vinkel frem. Men det er altså... Det er klart nok, det forstår jeg godt ud fra det, I siger, men jeg tænker stadigvæk, en idé kunne jo måske også have været, at de kvinder havde været på det her kursus. Mener jeg, at det var dem, der havde fået kurset, og på den måde kunne man sige, havde taget, der kunne jeg jo godt tænke, at de måske havde taget også det over på deres egen, altså taget hånd om det selv i virkeligheden, kan man sige. Men det er, altså som jeg forstår begge projekter, så er det nogle ret udadvendte projekter. Altså især madlavningsdelen her i hvert fald. Der foregår en hel masse ting. Der foregår en masse interaktion mellem, for eksempel har de familieaftener, hvor der kommer danske familier og indvandrerfamilier og mødes. Det kan du næsten fortælle bedre, end jeg kan. Jamen, det er jo bare, altså det er et arrangeret møde mellem forskellige kulturer. Og man spiser mad sammen, det er jo altid godt, og det er alle mulige forskellige typer mad, man så laver sammen. Og det er Ishtar, der så står for det, og så er der et indslag af noget dansk mad også, og så får man ligesom, det er helt pære simpelt, men det er et rum, der fungerer som et møde. Ikke? Men så jeg tror helt sikkert, at de ville være åbne, hvis de fik et tilbud, og, altså udfordringen er måske nærmere at gøre det klart for dem, hvilke muligheder der er i forhold til at... Og videreuddannelser. Og videreuddannelser. Og deltage. Og få nogle redskaber fra andre organisationer også. Plus at udfordringen er måske i virkeligheden også, at det der kendetegner en ildsjæl er jo på en eller anden måde, at man arbejder 70 timer om ugen minimum på et eller andet, man brænder for. Og det har vi i hvert fald også oplevet, når vi kommer ud både i Korsgadehallen og i Tostrupgård. At der bliver givet... Ja. Jamen, ingen tvivl om det. Ingen tvivl om det. Men jeg tænker stadigvæk, det er bare ikke så længe før, vi skal til at runde af, men jeg tænker, har I gjort jer nogle tanker om, hvordan at man kunne måske få, kan man gøde, at der kunne komme nye af den her type projekter? Er der nogle muligheder, man kunne, hvordan kunne man skabe det? Har I gjort jer nogle tanker om det? Altså, eller må vi bare vente på, at det opstår af sig selv? Er det sådan, I tænker? Altså, jeg kan i hvert fald sige, at ude i Tostrupgård og ude i det boligsociale team, som vi arbejder i derude, der har vi en målrettet indsats i forhold til at støtte beboere til at stifte foreninger, der bringer aktiviteter ud til glæde for de 2500 indbyggere, der er i Tostrupgård. Og der er både projektlederuddannelse, der er en projektkanon, hvor man kan søge fondsmidler, og så der er massiv støtte fra vores kontor netop til de her græsrodsinitiativer for beboerne, selvfølgelig ikke kun kvinder. Det kan selvfølgelig også være mænd. Det skal de understreges. Jamen, nu er det jo kvindehorisont, vi taler. Så men det ligger i hvert fald i den boligsociale indsats i tospunkt. Hvad tænker I andre lige helt kort her til sidst? Det handler også om at formidle den gode historie, og som skal sørge for, at den her film kommer ud i nogle fora, hvor man kan lade sig inspirere. Og så er der måske andre, der også har nogle idéer, som de pludselig tør tro på, eller ser nogle muligheder i forhold til, hvordan man kan organisere sig, og hvor man kan søge om midler og støtte osv. Så inspiration, det er også formålet med filmen her. Inspiration netop, at det kan lade sig gøre. Og der er faktisk også nogle, der er jo støttekroner i forskellige sammenhænge, hvor man ligesom kan blive hjulpet i gang. Så det er jo selvfølgelig også en del af det. Men det var også helt afsluttende, så er du, har du helt også afsluttende. En af de ting, vi har snakket om, fordi det er jo egentlig en ret dansk konstruktion, det her med at tænke foreningsliv. Og den kan være svær at bryde igennem, hvis man ikke har de kulturelle forudsætninger for at forstå, at det er sådan, vi handler og gør, og det er det her rum. Så støt rigtig meget op omkring at hjælpe de her mennesker ind i det her rum, der kan så meget.
Ja, og så siger vi tak for i aften fra Kvindehorisont, og tak til Malene og Sanne og Signe. Tak fordi du måtte komme. Ja, tak for selv tak.